Så kører vi. Goddag og rigtig hjertelig velkommen til Sporten.dk's SAS-liga-debat. Jeg hedder Jonas Nyrup, og i dag har jeg BT Sporten.dk's sportschefer Jakob Stalen og Fjorden Fjeldgaard i studiet til en snak om weekendens runde. Jeg kunne tænke mig at starte med dig, Jakob Stalen. OB vandt jo 3-2 i Vejle. Skal vi nu tro på, at OB så er tilbage på rette kurs? Ja, både og. Altså, jeg synes ikke, det har været imponerende, hvad det er, som vi har set hidtil fra OB. Og jeg synes, det er et... Der er nogle kulturbærende spillere i den klub, som har forladt klubben, og jeg mangler endnu at se sådan at blive helt overbevist om, at de når op på et niveau, som vi så i sidste sæson, hvor det især sådan var holdets kvaliteter, der fungerede. Det var ikke de enkeltstående præstationer, det var sammentømret arbejde, og derfor så kan jeg godt have min tvivl om, hvorvidt de for alvor kommer til at gøre sig i mesterskabskampen i år. Men også derfor er det jo et nederlag, der gør jævnt rundt på Vejle, kan man sige. Hvad har vi egentlig set for dem? Vi har i hvert fald set et Vejlehold, som har indfriet de forventninger, man havde til dem inden sæsonen, nemlig et hold, der kom op, som allerede var fasttømret omkring en gruppe spillere, som havde SAS-liga-erfaring. Så vi har set et fodboldhold, som kan begå sig bedre end de oprykker, der normalt plejer at rykke op. Der er ingen tvivl om, at Vejle det bliver et hold, som kommer til at bide rigtig hårdt fra sig i kampen om de der nedrykningsbilletter. Jeg er ikke helt sikker på, at de rykker ned faktisk. Ja, det er så det samme spørgsmål, jeg stiller til dig, som Flemming fik at svare på. Altså har Vejle redskaber til at overleve i SAS-ligaen? Afgjort. Jeg tror, at den ene nedrykker vil være selvskrevet i Sønderjyske. Jeg kan ikke se, at de skal kunne kæmpe sig fri af det her. Og så tror jeg, at det bliver en benhård kamp med Horsens og med AGF, som igen vil få det ekstremt svært. Fordi Vejle, de matcher dem på, hvis det er sådan, du tager startelveren, så matcher de dem afgjort, punkt for punkt. Og ikke særligt, så vil jeg sige, så matcher de dem også på organisationen. De matcher på organisationen i kulissen. De har potentielt Danmarks rigeste klub. Og så matcher de dem på trænerfronten. Altså, de har vel en af SAS-ligaens sådan mest rutinerede, bedste træner, Ove Christensen. Og det er et stort plus for Vejle. Hvis du så lige kigger den anden ende af tabellen, så bliver OB jo allerede nu faktisk spillet som solide DM-favoritter. Kan du egentlig forstå, hvorfor at man så tidligt i sæsonen begynder at lægge den ind? Ja, det kan jeg sådan godt. Især med de aftryk, de har sat på SAS-ligaen allerede. De har gjort nogle virkelig, virkelig gode indkøb i sommerpausen, og især indkøbet af dem, der ser ud til virkelig at forstærke dem. Altså det aftryk, de har sat på turneringen allerede så tidligt, vi er virkelig tidligt, så det er tidlige konklusioner i år. Men jeg kan godt forstå, hvorfor man peger på dem og siger, at det er et hold, der kan gå hele vejen i år. Helt klart. Er du enig i det, Jacob? Hvad så vi fra dem i 3 sejre over IF her? Nå, men jeg synes bare, at de viser bare, at de har et helt stykke mandskab, og de har nogle af de dyder, som OB sådan har slået sig op på i efterhånden mange år. Altså den her enormt stærke fysik, hvor de simpelthen kører modstanderne trætte, og så lukker de kampen til sidst simpelthen på bedre fysik. Jeg tror næsten, at det største problem, de kan få, det er at få skabt ro på bagsmækken, så at sige, fordi det er altså prominente folk, der kommer til at sidde udenfor. Fordi de har så mange gode spillere, så der bliver en mandskabsmæssig udfordring for OB i den her ting. Og det kan jo vel også sige, at det er måske for Brøndby eller hvad. Fordi hvad skal vi læse ud af 0-3 nederlaget mod Randers? Jeg synes lige præcis det, at man kan læse, det er, at de er umulige at blive klog på. Jeg troede lige, vi så tegningen til, at nu har de altså fået vendt bøtten. Det var et helt andet hold, der stod klar. Der var kommet nogle markante typer, nogle indpiskere, Max von Sleebrygge og Gislason osv., som virkelig gik ind og satte deres aftryk, og så falder de sammen som en våd karklud. Altså fuldstændig og ledes, og de har intet at byde på. Randers spiller en god kamp, men det er altså, hvis det er sådan, du går op og spiser med, hvor det for alvor er sjovt, så er det en kamp, der skal vindes. Lige der på Randers, 3-0 i Brøndby. Hvor overraskende er det for dig? Altså? Ja, det var overraskende for mig. Mm-hmm. Jeg havde før sæsonen sagt, at Randers kommer til at komme i problemer i år. De kommer til at ligge ned i det dønd, der kommer til at kæmpe om at undgå nedrykning. Det tror jeg stadig ikke, de kan havne i, men de har virkelig sat et stempel her de første 3 kampe. Det er ikke hvem som helst, de har taget point fra. De har taget point fra FC København. Det gjorde de da helt fortjent. Nu er de slået Brøndby på Brøndby Stadion 3-0.
de har et offensivt firekløver, som mange klubber vil misunde dem. Altså i Tidjane Sarne og i Duval, i Søren Berg og i Mark Nygaard. Og det er virkelig gode navne, og det er navne, der sørger for at holde Randers inde i kampen om, tror jeg, top 6 faktisk. Men hvor lang tid kan de holde sig til den gode indtog? Tror du også, at det kan gå til top 6 i slutningen af sæsonen? Nej, jeg tror, de lærte meget af sidste år. Altså, i sidste år havde de jo også en sæsonstart, hvor de vinder alt. Jeg tror, i de første 7 kampe, der fører de SAS-liga klart, og går så fuldstændig i stå. Jeg tror, de har lært rigtig meget af den oplevelse, de havde sidste år. Plus, at så vil jeg sige, så virker holdet også meget mere... Det virker mere fuldendt i år. Altså, sidste år, der havde man et hotshot, som går ind og scorer mål på samlebånd og forsvinder så fuldstændig ud. Jeg ser ikke, at de samme typer er til stede. Altså det her, det bør være spillere, der kan præstere på et konstant niveau. Så er der nogle spørgsmålstegn omkring Randers, og dem skal man også tage med. Der er en Ralf Pedersen, som er en krumtak i Randers, og på vandrørene hører man, at der er en fløjt med Viborg. Vi ved ikke, hvor han er indtil vinter. Ham er de afhængige af. Der er en Carsten Fredgaard, som også bidrager i høj grad i Randers, og ham ved vi heller ikke, hvor på vej hjem. Der er en kontrakt, der udløber. Så der er også nogle ting, der kan gøre, at Randers kan rystes. Det er der ingen tvivl om. Men som udgangspunkt, så er jeg... Udgangspunkt, så ser det godt ud, så det er et flot aftryk, det er så indtil videre. Hvad så med FC Midtjylland? De vandt jo over Horsens i weekenden, og hvordan er de ellers kommet igennem den første fase af SAS-ligaen i år? Altså man må sige, at det var ikke prangende, hvad de præsterede mod Horsens, og den kom hjem i sidste øjeblik, den sejr, og det kunne meget vel have været endt med pointtab i Herning. Men jeg må sige, at selvfølgelig er det her, de er i en periode, som er fuld af omvæltninger. Erik Rasmussen har sagt farvel, Thomas Thomasberg han tager over, og det er en brydningstid, men det jeg har stor respekt for, det er, at de på den måde har meldt sig ind i guldkampen ved at have foretaget nogle af de mest opsigtsvækkende handler i SAS-ligaen. Og jeg kan godt lide den selvtillid, hvormed man har gjort det, men vi mangler stadigvæk at se, hvad skal man sige, potentialet udfoldet. Enig? Ja, jeg er enig. Jeg synes så også, omvendt den selvtillid kan gå hen og blive et problem for FC Midtjylland. Jeg kan godt lide den klub for den sådan ydmyge dyder. Det er det, den har kendt for siden fødslen. Nu hører man sådan lidt nogle udmeldinger, der signalerer måske lidt for meget overskud og lidt for meget selvtillid i forhold til, hvad vi ser på Storkøbenhavn. Det tror jeg måske godt kan komme til at ramme dem lidt bag i det. Det er lidt storskrydende sæson, vi hører i tiden. Jeg kan godt lide, at man nogle gange taler lidt i overskrifter. Det er lidt noget imod det i vores fag, men jeg kan godt være lidt bekymret på klubbens vegne og på Thomas Thomasbergs vegne. Han skal ind og overtage Rasmussen og har lige fat i de helt rigtige typer, når han skal ind og tage over efter Rasmussen. Det kan jeg godt være usikker på. Ingen tvivl om det, men det her, jeg synes også bare, det her det er et udtryk for, at klubbens ledelse, de sætter handling bag deres ord. Altså, det er ikke bare for sjov, man siger, at vi vil ud og spille med af mesterskabet. Man laver altså også nogle indkøb, som gør, at der er en berettiget forventning om, at det også vil være sådan, når det er sådan, vi når frem til maj måned næste år. Der er ingen tvivl om, at det er top 3 i Danmark. Det er ingen tvivl. Så er der i hvert fald 2 klubber, som vi lige mangler at runde her. Der er knap så store skud, og det er vel også med god grund. Esbjerg og FC Nordsjælland. De er begge uden sejre, og de delte søndags. Hvordan ser du, hvem står bedst af de 2 klubber i det samlede billede? Jeg tror, det bliver fyldt i Superligaen i år. Det må jeg sige. Hvad siger du? Jeg er helt uenig. FC Nordsjælland får det svært. Det er det rene fyld. Jeg kan heller ikke se de kvaliteter, der gør, at FC Nordsjælland de kommer op og markerer sig højt om. Jeg synes bare, jeg ser nogle tendenser i Esbjergs spil, der sådan bare venter på eksplosionen. De har begået et indkøb på angrebsfronten, som slet ikke er blevet forløst endnu. Og hvis det kommer, så er der bare tegninger i deres spil, som gør, at de kan komme helt op, hvor vi taler Randers. Altså en klub, som ligger under det der naturlige top 5, men som kan komme op og danse i top 6, og så den ret, der ikke sker i dansk fodbold. Jeg tror, altså, jamen det er ret nok, men jeg ser bare som minimum 5 hold, der er stærkere end Esbjerg, og det er derfor, jeg kalder dem fyldt. Og det vil jeg så sige tak for nu, og tak fordi I kiggede med.